Når man skal sortere sit affald, så kan der være tvivl om, hvordan det skal sorteres på den rigtige måde. I denne video, der sætter vi fokus på hård plast og giver dig nogle gode tips til at afgøre, hvad der er hård plast, så der bliver sorteret rigtigt. Udgangspunktet, det er, at hvis det kan trumme, så er det hård plast. Her kommer nogle eksempler. Emballage fra flydende vaskemiddel og hårshampoo, det er gode eksempler på hård plast. Og det kan trumme. Plastflasker. Emballage fra skiveskåret ost, karrysalat og lignende. Bøtter fra Skyr, creme fraiche, yoghurt og lignende. Og en madkasse som den her, den er ligeledes et godt eksempel på hård plast. Nu kommer der så eksempler, hvor der er flere, der har været i tvivl, om det er hård plast. Det gælder for eksempel urtepotter af plastik. Bakker fra frugt og grønt. Plastemballage fra diverse kødvarer og lignende. Og det her, det er også hård plast. Det samme er emballagen fra en tandbørste. Og her viser vi et eksempel på emballage, som består af både pap og hård plast, hvor pappet skal i papcontaineren. Og huskereglen er, kan det trumme, så er det hård plast. Her følger så nogle eksempler på, hvad der ikke er hård plast. Her ses en margreteskål, som er lavet af termoplast, og det er ikke et genbrugsegnet materiale. En margreteskål, den skal derfor i stedet afleveres på genbrugspladsen som småt brandbart. Og her ses et par gummistøvler. Det er heller ikke hård plast, men kan, hvis de er tætte, afleveres til en genbrugsbutik. Ellers afleveres brugte gummistøvler på en genbrugsplads som blød PVC. Og endnu et eksempel på, hvad som ikke er hård plast, det er tynd og bevægelig plastemballage fra eksempelvis halspastiller, slik og lignende. Det skal i containeren med dagrenovation. Inden den hårde plast puttes i containeren, skal det være tomt og fri for madrester. Og her gælder en anden tommelfingerregel. Hvis det kræver håndopvask med varmt vand og sæbe for at blive rent, er det bedre for miljøet, at du smider den hårde plast ud sammen med dagrenovationen. Du kan dog med fordel benytte eventuelt ledig plads i din opvaskemaskine, eller endnu bedre, genbrug det varme vand fra kogning af for eksempel kartofler eller pasta til rengøring af genstridige bøtter og glas fra for eksempel karrysild og Nutella. Dunke, der har indeholdt gift, motor og smøreolie, må ikke afleveres som hård plast. Er de helt tomme og rene for gift, motor og smøreolie, må de afleveres som småt brandbart på genbrugspladsen. Hvorimod dunke med rester og sjatter skal afleveres i den røde miljøkasse som farligt affald. Og så har vi en lille opfordring, som vi håber vil blive fulgt. Af hensyn til den videre forarbejdning, så beder vi om, at låg og skruelåg på eksempelvis flasker og dunke lægges i containeren for sig selv. På den måde, så kan luften strømme frit ud, og dermed så er det altså lettere at presse de store mængder hård plast sammen i baller, som vi sender videre til genanvendelse. Er du stadig i tvivl om dit affald er hård plast efter at have set denne video, så prøv at bruge sorteringsvejledningen på Renovests hjemmeside. Vores ambition er, at du i sorteringsvejledningen kan søge på alt, hvad man har i sin husholdning. God fornøjelse med sorteringen. Det nytter og gør en stor forskel for miljøet.